islænder. En islænder. Ja, sådan går det, når man er flittig. Tak, søde far. Du er den bedste far i verden. Hvor kommer den hest fra? Kom, Daniel. Det er din. Sådan en får man, når man er en god og kærlig dreng. Mor har sgu selv købt den. Hun får sin egen penge. Så nærig hun ellers er.